I det vil jeg fortælle en lille smule om jordens hældningsvinkel i forhold til sin egen akse, og hvordan det hænger sammen med indfaldsvinkel fra solens stråle. Det her kryds, det er Danmark, det vil sige ved siden af den nordlige halvdel af den her klode, og det her er indfaldsvinkel fra solens stråler. Hvis vi tager den her planet som eksempel, som har en hældningsvinkel på 0 grader, kan vi sige, at temperaturen den ændrer sig ikke afhængig af årstiderne. Indfaldsvinklen den forbliver også det samme, om det er sommer eller vinter teknisk set, og som følge af dagens længde også det samme. Hvis vi nu tager jordens indfaldsvinkel, som er på ca. 23 grader, kan vi sige, at indfaldsvinklen der ændrer sig med årstiderne, og det gør temperaturen også. Vi kan sige sammenhængen mellem indfaldsvinklen, jo mindre den er, jo lavere er temperaturen, jo højere er indfaldsvinklen, jo højere er temperaturen på kloden. Den anden ting er, det skyldes, at solens stråler, de har en type energi, som hedder radiation, og den der energi kan omdannes, til termisk energi, så bogstaveligt talt opvarmer solens stråler jorden og luften og vandreserver på den. Det er derfor, vi har faktisk vinter og sommer. Sommer associeres med høje temperaturer, som vi kan se her. Og vinter hænger sammen med lavere temperaturer, som vi kan se for eksempel her. Fordi Danmark har en meget mild klima, så går temperaturen ikke længere ned. Hvis vi for eksempel var lidt tættere på ækvator, så vil temperaturen stige meget mere om sommeren og falde meget mere om vinteren. Den anden ting, som solens stråler kan, er at faktisk omdanne klorofyl, forårsager, at omgivelserne omkring os bliver grønnere, og vi siger normalt, at om efter forår og sommer er der mere grønt omkring os, og det hænger sammen med, at indfaldsvinklen fra solens stråler er større, og som følge har vi mere af solens radiation tilgængelig for, at der sker en proces, som hedder fotosyntese, og den her fotosyntese, det forårsager, at blade på træer omkring os bliver grønnere, græsset bliver grønnere, og hvis vi har en mindre indfaldsvinkel, som betyder, at solen ikke rækker så langt på kloden som om sommeren, så har vi mindre af den energi tilgængelig for at både opvarme luften og at gøre bladene grønnere på træer. Vi kan også sige på sammenhængen, hvis vi sammenligner med andre planeter, som for eksempel Venus her, den har en meget lille hældningsvinkel i forhold til sin egen hældningsakse. Den har en hældningsvinkel på kun 2 grader, og det betyder, at temperaturen den bliver næsten det samme hele året rundt. Dagen er også næsten lige lang, cirka 12 timer dag og 12 timers nat. Og indfaldsvinklen ændrer sig ikke ret meget fra den ene årstid til den anden. Hvis vi tager en planet som Uranus, som har en meget ekstrem hældningsvinkel i forhold til sin egen hældningsakse, så kan vi sige, at indfaldsvinklen ændrer sig drastisk fra den ene årstid til den anden, og at temperaturen falder også ret meget fra sommer til vinter. Det skyldes, at indfaldsvinklen er 86 grader i forhold til Uranus' hældningsakse, og det betyder, at på nogle tidspunkter, så er der faktisk enormt meget sol, som herfra, så har vi solen næsten hele tiden. Der er en 5-6 måneders dag på Uranus, og næsten 6 måneders vinter, hvor der næsten ingen sol er, der rækker på den del af kloden, hvor vi befinder sig. Så det var sammenhængen mellem jordens hældningsakse i forhold til sin egen hældningsvinkel i forhold til sin hældningsakse, indfaldsvinkel fra solens stråler og årstider og dagens og nattens længde på kloden. Det sidste ting er, at det gennemsnitlige længde af dagen på jorden er cirka 12 timer, og det er meget mindre om vinteren, fra
6-7 timers lys, og meget står om dagen, hvor om sommeren, hvor der kan være dage på 17-18 timer. Tak, det var det.